Goddag, jeg hedder Mads Nikolajsen, og jeg står i spidsen for SF's hold i Norddjurs med 7 kvinder, 4 mænd mellem 19 og 59 år. Vi er de bedste til at sætte en rød-grøn kurs for Norddjurs. 3 hovedopgaver ser jeg nu. Den ene er uddannelse af vores børn og unge. Folkeskolen fortjener et løft især med læsning, IT og fællesskab, så vi bedre inkluderer børn med særlige behov. Fødeskolerne skal bevares i vores vidtstrakte kommune, og overbygningerne skal styrkes og koncentreres. Ungdomsuddannelserne, dem skal vi bakke op om. Vi skal sikre, at alle unge får en ungdomsuddannelse på vej mod videreuddannelse eller erhverv. Andet punkt er uddannelse også af voksne. Vi har rigtig mange gode borgere og virksomheder på Djursland, der fortjener et løft med uddannelse, og der skal samarbejde til mellem erhvervsuddannelserne og virksomhederne og vores A-kasser. Tredje opgave er energi og klima. Her ligger transportsektoren og venter. Vi får hurtigere tog på Grenaabanen næste år. Jeg er med i det østjyske letbanesamarbejde, men busserne kan for de samme penge transportere mange flere mennesker. Men vi skal også videre end det og have elbusser, have elektrificering og snilde teknologier. Så ligger Kolindsund området og venter på at blive Jyllands største sø, en CO2-gevinst og et udviklingsprojekt for hele Djursland. Og vi må ikke glemme vores egne kommunale bygninger og planlægning nul energi. Regeringen gør kommunalt selvstyre meget sværere, end det behøver. Men jeg har lyst til det her arbejde, og det har jeg på grund af, at lokalbefolkningen kommer med indspil og inspiration. Borgerne har været meget bedre til at klare kommunesammenlægningen, end byrådet har. Hvis du vil vide mere, så se på SF Norddjurs hjemmeside eller på min blog.